lyttere, seere, velkommen til jer alle sammen til denne pressemøde. Vi har igen konstateret et virus, og i forbindelse med den vil Henrik fremlægge om det. Værsgo, Henrik. Røger op. Denne gang er der så kommet et tilfælde oppe i Ilulissat. Vedkommende er blevet testet, som vedkommende skulle, 5 dage efter ankomst. Og den test, den er så positiv. Vedkommende var testet negativ før afrejse. Fuldstændig som reglerne de foreskriver. Det er således en situation, som vi må forvente opstår efterhånden, som der kommer flere og flere indrejsende. Vedkommende har det godt og er kommet i hjemmeisolation. Og vi er nu i fuld gang med at lave smitteopsporing. Det foregår i samarbejde med politiet, hvor vi finder, hvem vedkommende har været i kontakt med siden ankomsten, og sikrer, at disse kommer i hjemmekarantæne. Det drejer sig om personer, som arbejder med lufthavnsbyggeriet i Ilulissat. Og derfor er det en ret afgrænset gruppe, hvor der ikke er nogen væsentlige udfordringer i at holde styr på kontakterne. Så derfor er det ikke en sag, der bekymrer os. Jeg er fuldstændig overbevist om, at vi kan sikre inddæmning. Så det er en klassisk situation. Som vil komme flere gange i forbindelse med, at vi får øget indrejse i landet. Men hvor vi er parat til at håndtere den. Og så snart der forelå laboratorieresultat her til formiddag, kunne vi finde alle de relevante informationer, fordi vi har fået etableret et system, så vi er i stand til straks at få håndteret situationen. Så det vi kan sige omkring det her, det er, at ja, der vil komme smitte i Grønland også fremover. Og den måde, vi kan håndtere det på, det er, at vi virkelig lever op til alle de sundhedsfaglige råd, som er kommet fra Landslægeembedet. Hold afstand på 2 meter. Sørg for altid for god håndhygiejne.
og overholde alle de sundhedsfaglige råd. Det er sammen med det system, vi har lavet, det, der vil gøre, at vi godt kan håndtere situationen her i Grønland. Tak. Inden journalisterne får lov til at spørge, så har jeg en meget kort spørgsmål til Henrik. Vil du lige uddybe, at de ankommende fra Danmark, at hvad sker der, når det skal afrejse fra Danmark, og når de ankommer til landet, hvad sker der så med dem, og når I får resultaterne fra prøverne, hvad gør I så? Det er meget, meget vigtigt for borgerne at få styr på og have en ordentlig forklaring om disse forhold. Ja, ingen tvivl om det. Alle, som skal rejse til Grønland, de skal testes inden afrejse. Det kan ske på Rigshospitalet eller et andet sted i Danmark. Desuden siger vi til folk, at de skal være raske, når de rejser. Det er helt afgørende, at man er frisk den morgen, man skal med flyet. Når man så er kommet til Grønland, skal man rejse til der, hvor man skal hen. Hvis der på det sted er mulighed for at blive testet. I den periode, der går, inden man skal retestes, hvilket man skal på 5. dagen efter ankomst, skal man være i hjemmekarantæne. Og det er ud fra et forsigtighedsprincip, netop fordi man ikke altid nødvendigvis har symptomer, selvom man er smittet. Og så skal man blive i hjemmekarantænen, indtil resultatet af testen foreligger. Er der en positiv test, bliver Landslægeembedet omgående kontaktet af laboratoriet her i Nuuk. Og så går vi omgående i gang. Vi får fat i vedkommende, sikrer os, at vedkommende er ved godt helbred, for iværksat hjemmeisolation, og i samarbejde med politiet finder vi kontakterne og får sat de relevante kontakter i hjemmekarantæne. Det er på den måde, vi kan sikre inddæmning af smitte i Grønland og forhindre, at vi får en epidemi her i landet. Og det forudsætter, at vores system fungerer. Og det gør det. Men det er mindst lige så afgørende, at alle jer andre også følger rådene, om at holde afstand og god hygiejne. Fordi man kan nu aldrig vide sig sikker, om der lige pludselig er en, der er smittet i nærheden. Tak til Henrik til din uddybning. Så kan vi gå videre til journalisterne. Naja, værsgo.
når vi tænker på den nuværende, der er positiv, så blev vedkommende i hjemmekarantæne med det samme. Det er I sikre på? Jeg har ikke alle detaljerne om den konkrete sag. Vi har valgt at informere om den her straks efter, at vi har fået information fra laboratoriet om den positive test. Men vi har kontakt til de relevante personer, og politiet er i gang lige nu med at samle yderligere oplysninger. Ilulissat har fået en smitte på nuværende. Hvad så med, at det kan komme ind til Ilulissat? Bliver den lukket, eller kan man blive ved med at komme dertil, eller hvad? Med hensyn til beredskabsplanerne, der blev lavet allerede, så samtlige tagsområder inden for sundhedsvæsenet og andre virksomheder, hvad det skal gøre, hvis det møder en med positiv. Og det er først, når vi ikke kan sikre, at vi kan at smitten ikke breder sig, så først da vi kan byen lukke. Der er allerede lavet en plan over, hvad man kan gøre og hvad man skal gøre. Samtlige byer har sådan en plan klar. Fra politiet, Arktisk-Kommando og sundhedsvæsenet. Det har haft et stort arbejde ved at udføre disse retningslinjer. Og derudover har vi også sekretariatet for corona, hvor de har kontakt med de enkelte kommuners beredskabsteams. Med hensyn til genåbningen, de planerne, der er ved i gang med at udarbejde det her med hensyn til Asiat og Ilulissat med smitte. Vil det have indflydelse på din planlægning af genåbningen, eller hvad? Jeg kan sige, at vi har stadig i tankerne, at vi vil genåbne i midten af juni, og derudover har vi stadig påbudt, at de samtlige retningslinjer skal følges, og således at vi kan have omkring 600 indrejsende her til landet, og som Henrik allerede har sagt, at det skal testes inden afrejse fra Danmark, og igen når det ankommer til landet, så skal det blive hjemme i karantæne i 5 dage, og ved testningen det er den 15. dag, og hvis så frem den er negativ, så kan det først komme ud blandt andre. Men når man har en positiv resultat, så skal det komme i karantæne. Og derudover, inden man rejser, så er der også en skema, hvor der skal udfyldes, hvor det skal skrive deres destination. Og de sidste 3 måneders tid, hvor politiet, embedslægen og coronasekretariatet og sundhedsvæsenet, det har udarbejdet den her skema. Kan I give en forklaring om, at der er en positiv i Asiat og på nuværende i Ilulissat, og så bliver det, kan ikke undgås, at det bliver debatteret i samfundet. Hvad med de rejsende? De har fløjet sammen med arbejde eller gøre noget for at sikre, at få tage en prøve, eller hvad det skal. Kan I uddybe det, således at man ikke er i tvivl om forholdene? Henrik, værsgo. Alle rejsende, som kommer hertil, skal jo være i hjemmekarantæne, indtil de er testet negativt. Og det betyder også, at alle, der har rejst, jo skal være meget opmærksom på symptomer.
Det er helt afgørende, at de rent faktisk følger reglerne om at blive resttestet, for at vi kan sikre det her. Men vi går ikke ud og kontakter alle, som har rejst på nogle givne datoer. Det vil vi ikke få noget ud af, da vi informerer alle om, jamen der er smitte, det gør vi straks, vi ved det, og derfor skal alle, der har rejst, være opmærksom. Selvfølgelig, skulle de få symptomer, så skal de henvende sig. Har de ikke symptomer, skal de henvende sig, når 5 dage efter de er ankommet og bliver testet. Til den også, så har partiformanden fremlag i Gadoak, hvor Nalerak, formanden Hans Enoksen, sagde tydeligt og klart, at når vi skal med fly, så får vi et udleveret et bestemt nummer, hvor vi skal sidde henne i flyet, og alligevel bliver disse numre ikke fuldt, hvor man bare tager sig, hvor man har lyst til. Og hvis man ellers har gjort det, så kunne man med det samme se, hvilken side man har siddet ved. Så derfor er det meget vigtigt, at man skal følge samtlige henstillinger fra de myndighederne og firmaerne. Og det er ikke vigtigt, at man skal sidde sammen med sin familie som sidemand. Man skal rette sig efter de numre, man har fået udleveret, og sætte sig der. Når vi tænker på, kan du sige noget om, hvornår vedkommende er ankommet til landet, og fra rejsen fra Karlsruhe videre til Ilulissat? Og især ved ankomsthallen i Karlsruhe, så har blander indrigs og udenrigs passagerer jo sig indimellem. Henrik? Ja, den konkrete sag kom hertil den 19. maj. Og selvom der arbejdes på forskellige systemer i lufthavnene, så er det afstand, der er det afgørende. At alle er bevidst om at holde afstand. Fordi selvom der i et eller andet omfang vil blive forsøgt at få en vis adskillelse, så vil man ikke kunne undgå kontakt. Desuden skal vi i den konkrete sag være opmærksom på, at vedkommende ikke har haft symptomer, bliver så testet positivt. Det vil sige, det er uhyre usandsynligt i en sag som den her, at vedkommende har smittet på rejsetidspunktet. Men vedkommende udgør en smitterisiko nu. Merete Sommertjær. Nu siger du, at personen ankom den 19. maj, så må rettesten være foregået den 24. Hvorfor er der så ikke kommet test før i dag? Altså det er 3 dage så. Testen er foregået Rejtestningen er foregået den 25. maj. 25. maj 20. Og det har jeg ikke noget kendskab til. Det er heller ikke afgørende. Det er ikke helt afgørende, om det er 5. eller 6. dagen. Det er, der kan være lokale forhold. Derefter skal den flyves herned, og så er den formentlig først kommet herned sent i går, og så blevet kørt i laboratoriet i dag. Det er vi helt opmærksom på, at på kysten må man generelt regne med, at der nemt kan gå 2 døgn fra at testen er taget, til vi har resultatet. Det betyder ikke så meget, når vi snakker om disse 5-dages testninger, men
Det betyder noget, når vi snakker om de syge. Og det er derfor, vi arbejder så hårdt på at få lavet nogle testmuligheder på kysten, så vi undgår denne transporttid. Det er meget vigtigt at skal sige her, at vi skal ikke prøve at finde fejl hos os. De tester er blevet foretaget, om det er blevet taget den 5. eller 6. der vi har sikret os, at de skal være i hjemmekarantæne, og at de skal blive hjemme indtil de får resultatet fra testet. Det er det vigtigste, vi skal fokusere på, og især i kysten og øvrigdistrikterne kan vejrforholdene også spille ind, hvornår testen bliver udført. Og derfor har vi også bestilt 5 ekstra apparaturer til at udføre testen. Vi regner med, at det vil ankomme her til landet i næste måned, og så vil det blive placeret nogle bestemte destinationer og have en reserve, som ledes, at vi kan have den klar til brug, hvis så frem der opstår et eller andet situation i stedet på landet. Så det vil sige, at vores lands egen strukturopbygning sådan kan ske sådanne forhold, og det er det samme med beflyvningen i dag også her i landet. Tak, Merete. Der er en smule tvivl rundt omkring på, hvordan man skal forholde sig til de her test, der er sat krav om. 2 spørgsmål om det. Hvordan opsøger man test i Danmark, før man kommer tilbage til Grønland? Hvem skal man kontakte? Og når man så ankommer til Grønland, er det så muligt overalt på kysten at få taget den her retest? Eller er der nogle områder, hvor man skal blive i en lidt større by eller bygd og blive testet, før man kan tage hjem? Vi har en aftale med Rigshospitalet, som man kan bruge. Den er hurtig og effektiv. Men i dag kan man i Danmark blive undersøgt en lang række forskellige steder, uden at have en lægehenvisning. Det vil sige, folk, der har bopæl i Grønland, kan også uden problemer blive testet. Men i de tilfælde skal man selv have svaret med i lufthavnen. Og det forudsætter, at man har et NemID. Det forudsætter, at man har et NemID. Vi kan desværre ikke løse det på andre måder lige i øjeblikket. Og retestning i Grønland kan foregå alle steder på regionshospitalerne og sundhedscentre. Herunder bygdesundhedsstationen i Kangerlussuaq. Men det er klart, at i yderdistrikterne vil der være betydelig forsinkelse. Før testen er nået frem til Nuuk. Og det betyder jo, at man så må forlænge sin hjemmekarantæne. Og da der for eksempel kun er fly 1 gang om ugen til Qaanaaq, så kommer det til at trække lidt ud. I forhold til det pressemøde, der var i Garuaq den anden dag,
Så blev der også nævnt fra Hans Enoksens side, at der var nogle medarbejdere på byggepladser for eksempel, som ikke gik i frivillig karantæne, når de ankommer til landet, måske efter aftale med deres arbejdsgiver. Har I overvejet, om der skal indføres stærkere restriktioner på det? Fordi, så vidt jeg kan høre, så er der opsporingsarbejde i gang fra politiet nu. Og det kunne godt tyde på, at manden eller kvinden har været ude blandt andre, hvis man skal opspore den person, der har været i kontakt med. Jeg vil gerne sige her, da partiformen fremlagde, der fandt vi kunne konstatere, at forholdene kunne ske på den måde, som de er sket. Og derfor har jeg præciseret, at det kan man opnå ved at lave en enkelt bestemmelse i en bekendtgørelse, således at man for eksempel kan få mulighed for at forlænge hjemmekarantæneperioden, og i og med at hvis man overskrider hjemmekarantænen, så kan man ved politiets påbud få en bøde. Det har vi sikret os, og vores medborgere, familie og venner, vi har alle sammen med ansvar for at overholde retningslinjer. Disse gælder også udefrakommende personer, og uanset om det er en gruppe arbejdere i en bestemt virksomhed. Og derfor har vi fra myndighedernes side lavet retningslinjer for, at hver eneste virksomhed skal sikre, at disse retningslinjer bliver overholdt. Ja, så har vi dermed sige tak for den indkaldelse af pressemødet, og vi siger tak til, og derudover vil jeg også gerne sige til borgerne, at være rolige og ikke gå panik og bruge de næstkommende dage. Det landslægeembedet, der følger med i tingene, om det er i Asia eller i Ilulissat. Og derfor beredskabsmæssigt så er forskellige sager blevet lavet de sidste 8 uger, så det er et bevis for, at det er lykkedes at udføre samtlige planer. Og det ser også ud til, at det også har hjulpet på alt det arbejde, de har udført, således at vi snart også kan have udefrakommende snart. Og hvis så frem, at du skal ind i landet, så skal du have en personbevis for, hvis så frem du har fået personligt foretaget en tekst. Og det vigtigste, det er så, at når du ankommer her til landet, så skal du direkte hjem til dit hjem og være hjemme og få taget en test, en gentest den 5. dag. Og når du har fået resultaterne der, at det er negativt, så kan du først derfra komme ud blandt andre. Men hvis så ser vi også, at hvis så frem vedkommende har et eller andet symptom på at være syg, så kan man forlænge hjemmekarantænen, og landslægen har også et budskab om, at man laver tiltag for dem, der er blevet smittet, og der er lavet planer om, hvilke retningslinjer vi skal foretage os. Og derfor er jeg personligt meget rolig over, at hvis jeg frem vi skal støde på flere smitte, så er vi klar til at gøre det, vi kan. For landslægeembedet har allerede givet oplysninger om, at hvis jo frem der opstår det og det, så skal vi gøre det. Så vi siger tak for denne gang, og vi holder pressemøde igen kl. 13 på fredag. Tak.